kom den her ikke ned. Ej, nu er det simpelthen... Nu stopper det altså. Stop. Åh, helvede. Vi klipper det. Det er koldt. Og det er varmt. Er den varme færdig? Det er næsten samtidig, fordi vi må tænke på, at... Ja, jeg vil også sige, at den er tæt på samtidig. Vi er ved at lave forsøget, der hedder koncentrationens indflydelse på reaktionshastigheden. Her har vi 0,25 molær saltsyre, her har vi 1 molær saltsyre, og her har vi 4 molær saltsyre. Vi vil putte hver et stykke magnesiumbånd i og se forskellen på reaktionshastigheden. Er den der? 3, 2, 1. Og 4 molær svovlsyre er færdig. Sådan. Dette forsøg afhænger af stoffets materiale, og vi starter med metallerne. Vi har magnesium i den her, jern i den her, kobber i den her og zink i den her. Og vi ser derefter, hvilken en der går hurtigst. 3, 2. Hvad ser vi? Vi ser, at magnesium går rigtig hurtigt. Zink lidt hurtigere. Der er ikke den store reaktion ved hverken jern eller kobber. Der er meget lidt ved jern. Næsten ingenting med kobber. Zink og magnesium er helt. Dog har vi en vigtig fejlkilde i det her. Det er, at overfladens materiale, når vi taler om heterogene opløsninger eller heterogene blandinger, vil overfladearealet på det metal, vi har puttet i, have en stor indflydelse på, hvor meget af syren, der kan ramme ind i overfladen. Har du hældt op i vores klasse? Det var saltsyre her. Hvad? Det var saltsyre. Så der er lidt mere gang i hjernen her større. Ja. Masser. Tak. Skal jeg hente det der glas igen? Og jeg sker ingenting med kobberet. Magnesium er allerede opløst. Jo, mega meget. Ja, det er din. Ej. Så skal du have først den. Vi er i gang med forsøg nummer 4, der hedder stoffets art af syre. Det er et forsøg, der handler om, hvilken indflydelse på reaktionshastigheden det har, hvilken syre vi har med at gøre. Vi prøver nu at putte 2 stykker magnesium ned i 2 forskellige syrer. Den her syre er saltsyre, og den anden er eddikesyre. Vi gør det inde i et stinkskab, fordi der kommer alle mulige farlige gasser ud af det. Jeg ved, der er din mor. Det er det eddikesyre. Der kommer farlige gasser ud. Ved du hvad? Vi er der ikke næsten ned overfor ellers. Jo, de er på eddikesyre. Ja, det er det, han sagde. Fordi Peter siger, at det er eddikesyre. Så vi kan se på det, hvor reaktionen meget hurtigt er. I saltsyre. Saltsyre opløsning er meget. Det var helt uforventet. Grunden af det er, at eddikesyre er en svag syre. Din mor er en svag syre. Nu vil vi lave et forsøg, hvor vi undersøger, hvor stor overfladearealet betydning på hastigheden er. Vi bruger magnesiumpulver og magnesiumbånd. Og vi har den samme slags syre her i,
Det er saltsyre. Samme koncentration. Det er så tydeligt at se, at der er lidt en forskel på, hvad der sker. Så vi skal have en måske. Jeg kan godt lide at boble. Bobler ind i mig. Det her, det er... Jeg tror hermed lige konstatere, at pulver, det reagerer lidt... Måske nej, for meget saltsyre, tror jeg. Vi bruger eventuelt for meget saltsyre, plus at vi... Nej, jeg tror eventuelt... Det er godt at have en lille overflade. Måske lidt for meget... magnesium, ikke også? Ja. Der er også mega meget i. Det så ret sjovt. Det skulle være lige så meget, som der var pulver. Det ser ikke så overdrevet magnesium i. Hvad har I? Magnesium i 20 cm? Jeg vil hjælpe gerne. Okay. I dette forsøg vil vi undersøge reaktionshastigheden efter vi tilsætter en katalysator. Vi vil starte med at putte et lille stykke magnesium i hver, et lille stykke zink i hver reagensglas, for derefter skal vi betragte gasudviklingen, som vi ser her omkring. Og derefter vil vi tilsætte noget magnesium, noget kobbersulfat, og derefter betragte gasudviklingen i det ene glas. Værsgo. Og det er saltsyre, vi bruger. Vi kan se, at det bobler lige så stille. Nu vil jeg tilsætte kobbersulfatet i det ene glas. Som vi kan se, går reaktionen meget hurtigere, efter vi har tilsat kobbersulfat. Som katalysator. Vi tilsætter måske lidt for meget. Meget bedre. Ekstrem forskel. Der er faktisk en stor forskel her. Der er forskel på de to. Ja. Kan man tydeligt se. Det er bare blot, men der er forskel. Prøv lige zoome helt. Prøv lige, hvis du holder den lidt væk, så kan de zoome lidt tættere på. Det ser bedre ud. Ja, det kan man. Men hvad er der noget tilbage i den klare? Der er... Ja, der ligger i bunden, ligger bare i Nå bunden. jo, det er det også, det kan jeg godt se. Kan I også godt se, at den skifter lidt farve? Ja, der kommer kobber eller sådan noget. Ja, der kommer kobber på. Ja, og det var det. Det er helt rigtigt. Ja. Det er Hvordan blande I det her i zinkbåndet i først? Ja. Og så syren, og så det sidste katalysator? Nej, først syre, så zinkbånd, og så katalysator. Ja, okay. Vi brugte bare lidt for meget. lidt for meget. Katalysator. Nice. Ja, altså det kan måske være årsagen til, at det ikke går helt op, fordi at vi kommer i den situation, hvis vi får produceret kobber, den får vi jo ikke opløst. Nej. Det er jo det, det er jo det, Ja. så den vil ikke forsvinde. Så derfor kan det godt se ud, som om den ikke bliver færdig. Ja. Og det kan faktisk være svært at afgøre. Men I har set, at gasudvikling... Det tror jeg ikke. Jeg tror bare, det var Du skulle bare vurdere... Ja, det er det sådan, at det kan bare vurdere, hvad forskellen er, om man ser forskellen. Gasudvikling. Ja. Godt. Så er det jo. Så ud af vi. Jonas, jo. Det her er en melodi til dig. Jo.